I dag så skal vi lave en slikvideo med alt det her slik, vi har. Det gælder om, hvem der er mest slik i munden. Nej, det kan vi da ikke. Vi kan jo ikke have alt det slik i munden der. Nej, men ikke alt. Nå, Ligesom ikke alt. nej. Den der spiller det først ud, har tabt. Okay, hvad så hvis vi kan spise det alt sammen? Hvad gør vi så? I don't know. Nej, så er vi jo lidt på den, ikke? Hvem skal så starte? Vi starter begge to. Og anden, første, det var den, jeg skulle have flest med. Hvad er det for en? Det var den, hvordan, om det man kunne få mest slik i munden. Ej, vi kan jo så godt alt. Det er jo meget. Jeg kan da godt have meget inde i den mund her. Så har du ikke mere snold tilbage. Hvad gør vi så? Så ikke vi skal nøjes med én ting ad gangen. Jo. Eller så ikke? Jo, vi siger, vi bygger et tårn, hvor vi skal sige et land. Og det må ikke være det samme land, men hvis man ikke kan finde på andre lande, så må det gerne være det samme land. Okay. Hvem skal så starte? Det ved jeg ikke. Men lige. Vi skal faktisk lige have noget at spille med ud med. Og klar, vi bygger et tårn om 3, 2, 1, nu. Jeg skal bygge et tårn. Jamen, alle Ej, mulige nu tog ting. du min. Det var ikke din. Nå, Hør, vi skulle sige nogle lande. ja, det er det. Danmark, Portugal, Amerika, Sydafrika. Må man ikke sige de samme lande? Nej, det er kun hvis man ikke kan flere lande. Nu må jeg sige Italien og Spanien og hvad er der mere? Afrika. Sydafrika har jeg sagt, så det kan du ikke sige. Der er der også Nordafrika, vel? Australien, Norge, Sverige, Finland. Nu ruller det ned her. Og hvad mere? Ungarn. Nej, du snyder. Det er snyd. Man skal bygge opad, skal man ikke? Jo, om 3, nej, jeg tæller ned for 10, og så skal en tårn være færdig. Skal det? Ej, nu vælter farmors lige om lidt. Så kan det blive stående. Ej, nu røg den helt under sofaen. Så kan jeg altså ikke krave ned. Så nu vælter min. Det vælter. Det er ikke gode at stave med. Jeg siger vand. Så. Ej, snyd. Hvad skal vi nu lave? Det ved jeg sørme ikke. Hvad synes du? Vi skal se, hvem der kan drikke et glas mælk hurtigst. Ej, jeg vil ikke have mælk. Jeg kan ikke fordrage mælk. Nej, så vand. Se, det er en Fanta. Ja. Jeg fandt det egentlig ikke, hvorfor. Det er det sure. Alle de ting, dem har vi lagt over til farmor. Hun skal spise alle de sure ting, og jeg skal have alle de gode ting. Nå, det mener du. Ja. Jeg går lige over og tager noget vand til to. Hvad nu med dem, der ligger på gulvet? Hvad nu med dem, der ligger på gulvet? Nej, jeg kravler ikke under sofaen. Så må de støvsuges op.
Har du tænkt dig at skulle drukne? Hvad? Nej. Vælter den? Vi skal bare lige drikke noget vand, Skal du passe på ikke at tage det ind i? Se, vi har en masse vand. Ja. Og jeg tæller ned for 10, så skal vi drikke det hurtigt. Alt sammen? Ja. 3, 2, 1, nu. Vi drukner jo, mand. Så ingen noget at finde på. Det kan farmor altså ikke klare alt det vand. Hvad? Jeg har jo ikke nået det. Færdig, se. Ja, pas på, ikke ryger noget ned. Ja, der må jeg lige sådan. Vand. Yes. Ja. Så skal jeg spise helt der, tror Ja, det er noget fjolleri der. Ja. Det er godt, jeg slap for snortet. Ja. Prøv at stoppe den og se, hvad det bliver til. Vi skal finde en straf til taberen. En straf? Mm. Skal jeg nu straffes? Ja, vi skal. Ej, hvor hvad? Så vi siger lige hej, og så laver vi lige en ny video.